Hej. Nå, hvor er I på vej hen? Ja, vi er på vej nordpå. Okay. Jeg skal ikke lige tage et kig på den, jeg er gammel mekaniker, så. Okay, jo, det må du da gerne. Hvor gammel er han? Hvem? Er det ikke din søn, der sidder inde i bilen? Ah, jo, han er 12. Okay. Ja, så er han snart ved at være teenager. Jeg har selv opdraget to af dem, så... Ja, de bliver hurtigt voksne. Ja. Ja, okay. Ja, det er motorophænget, der er løs. Aha. Ja, det er du nødt til at køre på værksted med. Men jeg tror godt, jeg kan spænde lidt, så du kan køre videre. Ja, det må du rigtig gerne. Hvis, altså, men er det noget, der kan gå lidt stærkt? Det, eller vi er på vej til noget fødselsdag, så... Jamen, så ender jeg bare lige mit værktøj. Fedt, tak. Der er lige et par minutter. Ja, det er fint. Jeg skal lige pisse en gang. Gider du holde øje med min søn? Ja, det skal jeg. Tak. Jeg har meget svært ved at høre, hvad du siger. Hej. Din far er lige gået for at tisse. Er han tilbage lige om et øjeblik? Han er ikke min far. Okay. Han har kidnappet mig. Altså, det er jo sjov. Nej. Nå, har du fået spændt ophængen? Ja. Jamen, som sagt, så skal I på værksted med bilen. Ja. Yes. Tusind tak for hjælpen. Jo, den skal du lige have med. Altså, er du okay? Du ser ud, som om du har set en spøgelse. Nej, jeg har det helt fint. Hvor var det lige, I sagde jo på vej hen igen? Vi skal til fødselsdag. Ja, tak for hjælpen. Jeg trænger mig på, men hvad hedder din søn? Han hedder Magnus. Magnus? Ja. Kan du sige hej til den flinke mand? Han er lidt træt. Jeg tror ikke, han har fået sovet nok. Nå, men du skal have tak for hjælpen igen. Kom godt videre, ikke? Ja. Jeg skal ikke have noget, farvel.